det skal være nemt at være grøn i Aalborg. Altså, den grønne livsstil skal være tilgængelig og skal være nemt. Altså, det skal være lige så nemt at træffe det bæredygtige valg som det ubæredygtige. Det er egentlig det er visionen. Og så vil vi jo gerne have så mange involveret som overhovedet muligt. Grønne agenter er en konsekvens af, at vi har en meget ambitiøs bæredygtighedsstrategi i Aalborg Kommune, som blandt andet handler om, at vi skal fremme det gode, bæredygtige liv, og vi skal fremme bæredygtig trivsel. Bare det, at man gør en lille forskel, det betyder, at man kan være grøn agent, kan du sige, hvis man bare gør noget for sig selv og sit nærmiljø. Og det betyder ikke, at man skal gøre alting rigtigt. Jamen, jeg brænder rigtig meget for at få det her med bæredygtighed udbredt til andre, altså få det gjort nemt. Jeg vil gerne sørge for, at alle, der kan, de også har mulighed for det. Aalborg skulle gerne være en by, en kommune, der er baseret på en cirkulær økonomi og på vedvarende energi. Og det er ligesom vores fokus i alle projekter, at vi skal fremme det her mere cirkulær tankegang. Det går meget op i, at vi har ændret nogle vaner og nogle holdninger hos folk. Og det kan vi jo se, at det lykkes i hvert fald. Alle, der har en god idé, de skal bare ringe og skrive. Så kommer vi ud. Jeg hedder Zacharias Brix Madsen og er projektleder for Grønne Agenter i Aalborg Kommune.